kan nu zoome ind. Der er godt nok masser. Jeg tror ikke, at man nåede med køber. Det er tidsdreng, det er klart gerne med en gang. Der er knald med mange, hva'? Ja. De store ser det ud til. Ind i bøvse, tror jeg. Og der er en der. Ja, det er en der. Det er så godt. Ja, nu er det igen. Det er så meget nede under, som de er over. Ja. De kunne op for at trække vejret, jo. Her er den igen.